igen. Prøv lige at filme det der. Ja. Nu dans, Ida. Dansesmøf. Op med maven. Ups. Op med maven og filme. Ida. Filmer du? Danse. Ja, for helvede. Danse. Ida. Ida. Woo, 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 woo. Anja, er det dig, der har givet en hat på? Ja. Hvor kan det være? Vil du fandt pilateskassen? Nå. Skal du være på? Ida, kan du sige mor? Mor. Og bubba. Papa. Og lillebror. Papa. Kan du sige far? Kan du sige far? Mor. Nej, far. Mor. F-A-R. Sig nu far, din fede møgunge. Far. Mor. Du får flere lommepenge, hvis du siger far. Far. Så får du lommepenge. Far. Jo. Du får en masse lommepenge og slik, hvis du siger far. Jo. Så får du lommepenge. Filmer du stadig, Patrick? Ja. Nå, nu trækker hun sgu blæen ned. Bare bliv ved med at filme. Ej, hvad laver du, Ida? Er du også sexet? Ja, det var sex. Sexy and I know it. Ida, prøv at tage blæen af. Nej, Ida. Ida, nej. Hallo, jeg griner, hvis Ida hopper op i badet med tøj på. Ida, vi vil se dine bare numser. Ja, din tykke mave. Mave. Kan du sige goddag, goddag? Goddag, goddag. Goddag, tag hatten af. Vi gider ikke se på dig. Nej, jo, lad være nu. Mor! Storbror driller. Om det siger der noget. Og far siger ikke noget. Nå, slut så det der.